Hvad går spillet ud på? Vi er klar. Nok de andre. Skyd de andre. Ja. Doom mode! Oh yeah! Og jeg tager det. Der er en håndgevær, det går væk. Jeg er den eneste fucking karl, der har lavet en fucking cardigan på, de andre render over et kæmpe vest. Jeg kan afsløre en hånd, ikke? Det kan være lidt sgu hurtigt tungt, synes jeg.